14. september. Dørene åbner kl. 17. Vi starter kl. 18. Vi kører lidt forberedelse, hvor du bliver gået til. Formålet med Fight Arena er, at fighterne kan få nogle fights. Masser af fights. Så vi kan blive forberedt på at komme til nogle store stævner, såsom VM, Europamesterskab, Nordiske Mesterskab og hvad der ellers er. Tyskerne har udfordret os og vil gerne kæmpe mod et dansk team. Det bliver Danmark mod Tyskland. Jeg håber selvfølgelig, at Danmark køber pokalen som bedste team. Det regner jeg med, at vi gør. Men alt kan ske i thai-boksning. Kom ned og bakke fighterne op.